I øjeblikket så, når man hører på skoledebatter og så videre, så kan man få den oplevelse, at der bliver lavet en sondring, en skelnen imellem det, der sådan er skolens faglige indhold, altså det, man kommer hen og hører læreren siger, og det, man bliver undervist i, og så det sociale, den sociale dannelse, altså det, man skal have det godt sammen og trivsel og så videre. Og det, som der er udfordringen nu, det er at sammensmelte de to bevægelser, sådan så de ikke bliver adskilte, fordi de er alligevel ikke adskilte ind i barnets trivselsbillede. Hvis at du rammes på det sociale, så kan du også blive udfordret på det faglige, ikke på automatik, men tingene kommer til at hænge sammen, og hvis du bliver udfordret for meget på det faglige, så kan der også være konsekvenser over i det sociale. Og hvis vi begynder at tænke de to ting sammen, så begynder vi at gøre de elever, der holder sig tilbage med deres faglighed, en tjeneste, men også dem, som gerne vil have lov at byde ind med noget, som også kunne ses som fagligt. At stå på skateboard, musik, at være kreativ på forskellige måder osv.